Ja, jeg har taget et eksempel fra bogen, eksempel 63, punktum 4 i kompendiet, som egentlig handler om fasekompensering af en motor. Så egentlig et eller andet sted, så er det jo ikke helt en blandet forbindelse, fordi en motor kan ikke sådan helt sammenlignes med en regulær forbindelse af en modstander, en spole, men opgaven er egentlig meget fin, og den viser lidt om, hvordan det fungerer. Jeg har lige opgaveteksten her også. Den lige stå lidt, men altså vi har den her motor på 6 kW som output, det vil sige det er ude på aksen, med en virkningsgrad på 75%, og så har vi en kosmos hvil og power factor på 0,64 lagging. Lagging det betyder bagud, så det indikerer bare, at det er en motor, som vi kender dem, at strømmen kommer efter spændingen. Og ja, vi har et forsyningspunkt, hvor der er 250 volt, 60 Hz, og så ønsker vi at få den her power factor op på 0,925 i stedet for. Det refererer så til en ny og bedre vinkel, og det gør vi ved at sætte en kondensator parallelt hen over motoren. Og så er der så 4 spørgsmål. 1. A, at vi skal finde den strøm, som motoren optager. 2. At vi skal finde den strøm, som vores forsyning skal levere, efter at der er lavet korrektion, altså efter der er fasekompenseret. Og 3, så skal vi finde den strøm, som trækkes ned igennem den kondensator, der er påsat. Det var C. Og D, så skal vi finde selve kondensatorens værdi. Og E, så skal vi finde, Q, altså der kilowatt rating, som står her, altså det er Q-effekten, den reaktive effekt. Så sådan er det. Så sådan her ser jeg kredsløbet inden, at vi har en motor, vi har forsyningspunkt, og der løber en strøm derhen. Så den strøm motoren trækker, den leverer forsyningen. Der er ikke så meget pjat. Og så har vi de her data opgivet ind, altså akseleffekt på 6 kW og kosmos pi virkningsgrad. Og vi ved det her om forsyningen, og så ønsker vi en anden, kosmos pi. Det vi kan gøre, det er, at vi kan sætte en kondensator på. Så får vi en situation, hvor vi igen har motorstrøm herude, og den er uændret. Kondensatorstrøm, som korrigerer, og så får vi en ny strøm i nettet. Ja, jeg har nu tegnet kredsløbet op, og jeg har tegnet det op, som jeg synes, det ser ud, efter vi har sat kondensatoren på. Altså en kondensator parallelt hen over vores enfasede motor. Motoren trækker den her motorstrøm. IM har jeg kaldt den, og den strøm er uændret. Man kan sige, at før vi lavede kompenseringen, så var I-motor jo egentlig med den strøm heroppe, som egentlig løber ind i kredsen. Men efter kompensering, hvor kondensatoren er inde i billedet, så ser det samlede billede herhen anderledes ud. Men for motoren selv er situationen sådan set uændret. Det første spørgsmål lyder på, at vi skal finde den strøm, som motoren trækker, altså IM. Jeg tænker, at for at komme i gang med opgaven, så det første, vi skal gribe fat i, det er egentlig at prøve lige at beregne dels den vinkel, der var, inden vi kompenserede, og så den vinkel mellem den påtrykte spænding og strømmen, som vi ønsker efter kompensering. Så der vil jeg lige starte. Så A, de 2 vinkler for faseforskydningen før og efter kompenseringen beregnes kolon. Cosinus til phi er lige med 0,64. Det medfører phi selv. Og er lige med cosinus, altså invers cosinus til 0,64. Som så er lige med 50,21 grader. Den nye phi, altså cosinus til phi ny, har vi opgivet til 0,0
925. Det medfører vores phi ny er lige med den inverse funktion til 0,925. Og det er så lige med 22,33 grader. Okay, så er det gjort. Jeg tænker, nu har jeg vinklerne, og så vil jeg egentlig mene, at for at komme videre med opgaven, så kunne det være væsentligt lige at få tegnet et UI-vektordiagram, som viser også princippet i det, der sker. Hvordan ligger de her strøm og spændinger i forhold til hinanden, som vi har tænkt os at regne med på. Så sådan vil jeg lige fremtrylle. Det her UI-vektordiagram, det viser os så situationen, som jeg ser den. Og det jeg har gjort, det er, at jeg starter med at tegne vores V1, altså vores spænding på klemmerne, og i øvrigt også spænding over de to komponenter ud af her, og sagt, at i forhold til den, så kigger jeg på, hvordan de tilhørende strømme de tilhørende strømme, de så ligger. Det jeg ved, det er, at motorstrømmen, den heroppe, den har jeg jo regnet ud, at den har en vinkel 50,21 grader, og det er jo lagging, som der stod, så det er en vinkel bagud. Det passer også med, at det er noget med spolevirkning. Så jeg har egentlig tegnet med en vinkelmåler, afsat de 50 grader, 50,21, og så har jeg tegnet en længde her. Jeg ved jo ikke, hvor lang den her skal være, så det er ikke målfast, men hvad skal man sige, proportionen mellem de enkelte vektorer, de holder jo sådan set, hvis jeg har tegnet de rigtige vinkler, og det har jeg. Hvis jeg så stipler ind her, så kan jeg afsætte en wattstrøm her i W. Og hvad er det så for noget? Jamen det er fordi, der står jo i opgaven, at vi har P2 på 6 kW, det vil sige, at vi har motorens aksel leverer 6 kW, og det gør den både før og efter. Det gør jo, at i sidste ende så relaterer det sig til en tilført elektrisk effekt, og den elektriske effekt er bestemt af den her motorstrøm, komposant, som er i fase med vores spænding V1. Altså det er kun den del af vores motorstrøm, som er i fase med den påtrykte spænding, som kan levere P-effekt. Så derfor kan jeg aftegne den der, hvor jeg gør, og sige, at den må ligge herinde oprindeligt, og der bliver den ved med at ligge. Så selv efter kompensering, altså med den nye vinkel, og når jeg tegner den i på, som så på et tidspunkt bliver herhenne, jamen så kender jeg allerede, hvor den i hvert fald ikke, hvad den ikke overskrider, fordi vores I-watt, den som laver P-effekten, den er konstant. IC, som jeg har tegnet her, 90 grader foran sin spænding, sådan er det jo med kondensatoren, jamen den indgår jo egentlig i en Kirchhoff-lignende, der siger, at I-motor plus IC skal være lige med I. Så I-motor plus IC, det giver os længdestykket I. Så at jeg har sat den herop, det er jo sådan set bare fordi, nu sætter jeg alle vektorer omkring ORQ, men jeg kunne også for at eksemplificere, hvad jeg lavede, kunne jeg have sat den på heroppe, ikke? Men okay, sådan er det der. Så det jeg så tænkte, man kunne tage fat på nu, det var så at bestemme den elektrisk tilførte effekt, for den må vi kunne sige noget om, fordi vi kender den der kommer ud på aksen, og vi kender motorens virkningsgrad på de her 0,75. Så lad os prøve at tage fat i det. Altså den elektriske effekt beregnes. Og det kan vi gøre som P2 over P1, altså den afgivende effekt på aksen delt med virkningsgraden, det giver os den tilførte elektriske. Det vil så sige de 6000 delt med de 0,75. Og det skulle så gerne give os 8000, ikke kilowatt, men 8000 watt, som så er lige med 8000 kilowatt. Ja, da jeg nu har bestemt den tilførte elektriske effekt, så kan jeg jo egentlig bruge vores effektform til at finde motorstrømmen IM med. Fordi at, jeg skriver lige en linje. Altså motorstrøm beregnes. Så vores P1 er lige med V1 gange I motor gange cosinus til phi. Og det medfører, at vores I motor, altså motorstrømmen, det må være lige med P1 delt med V1 og cosinus phi, sådan her, ikke?
Og hvis vi sætter tal ind, så er det de 8000, vi lige har fundet. Det er med 52 volt, og det er 0,64 som kosinus phi. Og det giver 50 ampere med 2 streger under. Ja, det var så vores motorstrøm i motoren, vi fik bestemt. Når vi kender vores motorstrøm, altså den vi har her, og vi kender vores vinkel phi, så må vi også kunne bestemme den wattstrøm, som ligger herude. Og når vi har bestemt den wattstrøm, så kan vi sådan set svare på næste spørgsmål, fordi når vi kender wattstrømmen, og vi kender den nye vinkel, vi ønsker, så kan vi også sige noget om, hvilken strøm vi har hvilken strøm vi har i nettet hen til systemet her, når vi har fasekompenseret. Det er jo sådan set svaret på det næste spørgsmål. Så B. Wattstrømmen kan nu beregnes. Og vores wattstrøm, den vil jeg så beregne ved hjælp af en kosinusrelation, der siger noget om forholdet mellem I-watt og vores motorstrøm. Så ja, kosinusrelationen, så må det være, at vores I-watt, det må være lige med motorstrømmen, gange kosinus til den eksisterende vinkel. Og så kan jeg sætte min tal ind. De 50 ampere, jeg lige har fundet, gange kosinus til phi, som var 0,64. Og det giver mig 32 ampere. Det var jo ikke svaret på spørgsmålet, men det var da et stykke vej. Og nu kan vi så beregne strømmen I. Så strømmen I kan nu beregnes, For strømmen I må kunne beregnes igen med en kosinusrelation, fordi nu har vi jo den wattstrømmen I W på 32 ampere, så har vi en kosinus phi ny på 0,925, som de to kobles, det må kunne give os den nye strøm. Altså I er så lige med I watt delt med kosinus til phi ny, som så er lige med 32 delt med 0,925, og det får jeg til 34,59, 2 streger under, og den gule markering. Ja, så kom vi så langt. Og det var jo egentlig svaret på vores spørgsmål B. Og så skal vi have et spørgsmål C. Og jeg har faktisk glemt spørgsmålet, så jeg prøver at se, hvad svaret er, så kan jeg da sige, hvad det er. Det ser ud til, at det er kondensatorstrømmen, vi skal have fat i. Så lad os lige se lidt på den. Altså, vi skal have fat i kondensatorstrømmen, som ligger her. Så hvor stor skal den være for at kunne rette den her op til den her? Det vil sige, at vi spørger egentlig om, hvor langt er det stykke her. Så altså jeg tænker, at man kan jo kigge på, hvis vi kunne beregne den samlede wattløse her, og beregne den nye wattløse, som ligger, ja, der skal være stiblet ned der, ikke? Og trækker dem fra hinanden, så har man sådan set en wattløs komposant, som er vores IC. Så det tænker jeg, det må være måden at gøre det på. Og kan vi finde de hernede? Ja, for det her det er jo også en katete i forhold til de her to. Så det er jo egentlig bare en sinusrelation i stedet for, så vidt jeg kan se. Og hvis vi prøver at se, vi kan måske også skrive fat i noget Pythagoras, fordi vi kender jo den her, altså i motor, vi kender i watt, så vi kan jo godt bestemme den wattløse ved hjælp af Pythagoras. Det tror jeg vil gøre, og så kan vi så trække I gange sinus til phi ny fra, og så har vi sådan set løsningen på det. Så det vil jeg gøre. Så yes. Så C. Den wattløse strøm beregnes først, Altså man kunne tage en Pythagoras og sige, at I motor i anden er lige med
i watt i anden plus i watt løs i anden. Det kan ikke være forkert. Hvis jeg flytter rundt på den, så kan jeg jo bestemme, at den wattløse, det må så lige med i motor i anden minus i watt i anden, og så skal vi have et kvadratrodtegn på det. Sådan der. Lad os sætte nogle tal ind. Det var så de 50 i anden minus 9 watt, var det var de 32, ikke? Jo, de 32 ampere i anden, og så endnu en gang kvadratrodtegn. Sådan der. Og det medfører så vores i wattløs bliver 38,42 ampere. Okay. Det var meget godt. Så er det løst. Og så er det tid til en ny side, kan jeg se, for nu er der ikke længere her på. Så var det, jeg sagde, at hvis vi havde den i wattløse, og vi så lige tager vektordiagrammet frem. Vi har nu fundet den wattløse, vi har fundet den, der ligger helt herude, og så er det, jeg siger, at hvis jeg tager i her gange sinus til phi ny, så får jeg det lille stykke hertil. Og når jeg har det, så kan jeg trække de to fra hinanden, og det må være IC. Kondensatorstrømmen IC beregnes kolon. Og hvordan kan den beregnes? Det var jo sådan her, jeg sagde, at jeg kunne sige, at IC, det kunne jeg egentlig finde som den wattløse minus I gange sinus til phi ny. Det var det, jeg fandt ud af sidst her, ikke? Og der har jeg jo alle værdierne, så jeg kan godt sætte ind med det samme. 38,42. Det var vores wattløse, vi lige har fundet. Minus de 34, hvad var det? Var det ikke 34,59? Jo. 39,59 gange sinus til phi, det vil sige sinus til phi nys, og den vinkel der var 22,23 grader. Og det giver mig et resultat på 25,28 ampere. Og vi skal have de her på. Sådan der. Så det var svaret på det spørgsmål. Så lyder næste spørgsmål, at vi skal beregne den kapacitive, vi skal egentlig have beregnet kondensatoren C1 størrelse. Og hvis vi skal det, så skal vi egentlig starte med at bestemme den kapacitive reaktans. Så det må jeg lige skrive mig ud af til at starte med. Så den kapacitive reaktans beregnes kolon. Så XC, jamen det er jo faktisk en ohms lov, ikke? Det er V1. Altså spændingen over kondensatoren delt med strømmen igennem den. Det er jo egentlig en ohms lov. Det er de 250 volt. Delt med IC, som vi har bestemt til 25,28. Og det kommer ud som 9,89. Og enhederne dikterer et sådan størrelse, det er altså i ohm. Så vil jeg mene, så kan vi jo egentlig beregne selve kondensatorstørrelsen. Vores C1 må kunne beregnes som værende 1 delt med 2 gange pi gange frekvensen gange vores XC. Og det kunne da godt være, at jeg skulle kalde den XC1. Så der er kun den ene godt nok, sådan der.
Og det er lige med 1 delt med 2 gange pi gange de her 60 hertz gange de 9,89. Og det er lige med 260,2 mikrofarad. Og det ser ud til at være svaret på et spørgsmål, så det får lige en gule her. Det sidste spørgsmål, der bliver vi bedt om at bestemme en reaktiv effekt, som kondensatoren egentlig optager. Så der kan vi igen bruge en af de her Ohms love, som siger, at Q er lige med, det må så blive i vores tilfælde V1 gange IC. Så lad os prøve det. E, den reaktive effekt beregnes kun. Q, C er lige med vores V1 gange vores IC. Det er lige med de 250 gange de 25,28 ampere. Og det får jeg til 6, eller faselisten får det i hvert fald til 6.320 var, eller det er også det samme som 6,32 kilo var. 2 streger under. Det skulle være den opgave. Lad os se. Vi fik svaret på 5 spørgsmål. Ja, så det her var et eksempel på en fasekompensering af en etfaset motor. Og man kan sige, at mange af principperne kan jo så trækkes med over, når det bliver trefaset. Så måske en meget fin lille opgave. Hej.